Hvis du får delt billeder eller videoer, hvor du er nøgen eller i en seksuel situation, kan du få hjælp. Vi opfordrer dig til at anmelde det til politiet hurtigst muligt. Du kan ringe 114 eller anmelde forholdet på politi.dk. Hvis du får delt billeder af dig selv på nettet, så kan du følge disse 6 råd. Stop kommunikationen med gerningsmanden. Lad være med at dele mere. Lad være med at betale noget til gerningsmanden. Dokumenter samtalen med screenshots og gem det beskeder. Få hjælp og tal altid med nogen om det. Anmeld forbrydelsen til politiet. Hvis du får delt billeder, så er du ikke alene, og du kan altid få hjælp.